Endnu en gang tager kunsthistorikeren og kunstdetektiven Peter Kær os med på et nyt eventyr i Kærs kunstkalender. Han har fundet et maleri, der kan fortælle os om tiden, om kunstneren og om det helt særlige udtryk, som maleriet har. Og ikke mindst, hvad kan vi bruge det til her og nu? Velkommen. Hvor er vi henne, sådan rent geografisk i maleriet? Nu fylder hovedpersonen jo det meste, men på den ene side kan man ane nogle klipper, og på den anden side kan man ane noget bevoksning. Nogle blade. Hvad er det for nogle blade, og hvor vokser de? I dag kigger vi på, hvor er vi henne rent geografisk i maleriet. Hvis vi kigger i tragedien på forsiden af manuskriptet, så står der, handlingen foregår i en klippefyldt egn. Halvhøjt oppe på en skrænt ser man indgangen til en grotte. Stedet virker meget øde. Men der er altså noget beplantning deroppe, og går vi lidt tættere på, så kan vi se her. Men hvad er det for nogle blade? Jeg har haft tilkaldt ind til flere botanikere, og der er kommet flere bud på, hvad det eventuelt kan være for en form for bevoksning. Kan det være katteurt? Det kan det måske. Hvad med citronmelisse, som jo også har lidt af det samme forløb her? Der blev også peget på Plectranthus australis, og en, som jeg synes var meget tæt på, det er en variant af stenbrækfamilien. Udfordringen kan være, at den først kommer til Europa i 1800-tallet, og vi er i 1775. Så det kan være, at Abildgaard har gjort det, at han har kigget på nogle blade, ladet sig inspirere, og så ligesom fundet frem til det mere dekorative element. Og man må sige, det er okay malet, men det fortæller os ikke noget om, hvor vi er. Vi må tilbage til manuskriptet og se, hvad Filotek siger. Han siger på et tidspunkt, da de på togtet sejlede fra Chryses ø, og deres skibe lagde til ved denne kyst. Okay, det er jo et hint. Chryses ø og lagde til ved denne kyst. Hvor ligger Chryse, og er der en kyst i nærheden? Kigger man på et nyere kort, vi ved jo, at de skulle til Troja, og det kan man altså stadigvæk slå op. Så det er på vejen til Troja, og kigger vi i området, så er der ikke nogen kryser her. Så vi går på krydstogt i gamle kort. For kigger man på et ældre kort, så ligger der et eller andet her, som ikke lige er navngivet, og et andet tidligere kort, der har vi simpelthen et skær, et rev, noget placeret herude, det er Chryse. Så ofringen der, hvor Filoktet han bliver bidt i foden, det er på Chryse. Og så bliver han altså sat af på en nærliggende kyst. Og Odysseus siger i tragedien, her er det havombruste Lemnos øde kyst, den ubetrådte klippeegn, hvor jeg engang på vores kongers bud har ladet Pojas søn fra Malis. Poja er konge af Malis, og Filoktet er søn af Poja. Så Odysseus med andre har simpelthen sat ham af på Lemnos, fordi han var blevet bidt i foden af en slange. Det lugtede skidt, og han skreg hele tiden. Så på spørgsmålet, hvor er vi? Vi er på vej til Troja, men så er han lige blevet parkeret på Lemnos, og det kunne være et område, der så sådan her ud. Så det er jo en mindre detalje, men der er altid noget. Der er aldrig ingenting.